Når jeg i starten af en video siger, at jeg aldrig nogensinde har regnet med at skulle lave sådan en slags video, så har jeg aldrig, og jeg mener aldrig nogensinde, ment det lige så meget, som jeg gør nu. Ja, I læser rigtigt på titlen. Jeg skal altså fortælle jer, hvordan det gik i min allerførste Foot Champions weekend nogensinde. Jeg har spillet Foot Champions en lille smule før, men jeg har aldrig nogensinde før spillet for det første så mange kampe, som jeg gjorde den her weekend, og jeg har heller aldrig taget det så seriøst, som jeg gjorde den her weekend, og det har faktisk heller aldrig gået så godt, som det gjorde den her weekend her, så lad os bare hoppe direkte ind i det. Først og fremmest har vi lige kigget på mit hold her. Vi kan altså se, det er sådan her, jeg stiller op til at starte med. Det er altså Rui Patrício på mål. Vi har Pereira, Bailly, Rüdiger og Angelino nede i forsvaret. Lidt cheap, men ja, det var ikke fordi jeg havde alverdens coins at gå godt med. Jeg tror, jeg kan ikke engang huske, hvor meget holdet kostede. Det var fandme ikke meget, og det er fordi jeg generelt bare ikke rigtig havde mange coins lige på det tidspunkt. Det har jeg sådan set stadigvæk ikke. Midtbanen består af Fernandinho, Wijnaldum og Wilfred Zaha, som ja, han skal selvfølgelig ikke spille CM. Det kommer jeg ind på, lige bagefter det her. Op foran der kører vi altså Bergwijn, tror jeg så man udtaler det navn, Quincy Promes, som jeg altid kender, og Inform Daniel Marlen, som jeg, eller Daniel Marlen, jeg kan ikke huske, man udtaler det, som jeg virkelig, virkelig, virkelig har glædet mig til. Det var et kort, jeg virkelig glæder mig til at prøve, inden jeg skulle ind i weekendligaen her. Indgame, der stiller jeg dem en 4-2-2-2. Jeg tror, jeg fik sagt det korrekte antal totaler der, hvor jeg altså, ja, forsvar målmand, det er selvfølgelig det samme. Så kørte jeg på midtbanen de to CDM, det var Fernandinho og Wijnaldum, og så mine to offensive midtbanespillere, det var Promes og Bergwijn, og op foran så kørte jeg altså Marlen og Wilfred Zaha. Igen, langt fra det bedste hold, men til de coins, jeg havde, synes jeg faktisk, det var et rimelig fornuftigt hold, jeg fik bygget. Så der var altså ikke andet for, end bare at hoppe direkte ind i det med det samme. Vi starter så ud her. Det her, det var den allerførste kamp, jeg spillede i Foot Champions overhovedet, og det var altså mod det her hold her. Et lidt cheap beast Bundesliga hold, og ja, jeg var jo sådan lidt, jeg gik lidt forhåbningsfuld ind til det her, og tænkte, det skal nok blive fedt, det skal nok blive godt. Og så lukker jeg så mit allerførste mål ind. Efter 20 minutter. Så jeg bagud 0, og jeg tænkte, ah shit, here we go again. Ikke? Og det var bare, jeg tænkte, ah for fuck's sake, oh well. Jeg var klar på at quitte det med det samme, men jeg gav altså ikke op. Allerede 3 minutter senere, så får vi et lidt weird straf. Jeg kan ikke rigtig se, hvordan vi får det. Det er egentlig bare en spiller, der blokerer. Lidt bullshit, vi får det, men altså, hey, det handler virkelig om at tage alt med i Foot Champions. Og det her strafspark, kunne I se, hvad der skete med bolden? Jeg forstår ikke, hvad der lige skete der. Jeg husker, da jeg scorede, så var jeg sådan lidt, jeg sagde, ah fuck, jeg brændte et straffe. Men så stod jeg bare, den gik ind. Jeg kan ikke fatte mig for. Anyways, vi kører altså videre på det, og vi scorer altså til 2-1 her lige pludselig. Daniel Marlen igen, 2 kasser, i første halvleg i hans allerførste kamp. For jeg mener, at det her var min første kamp med hold. Nej, jeg havde spillet lidt med holdet først, men det var sådan 4-5 kampe eller sådan noget. Her ser vi så nogle af de kvaliteter, Bergwijn besidder. Det der, det er sindssygt godt lavet. Vanvittigt godt løb, han tager. Og ja, uden videre nærmest, så sparker den bare i kassen. Rigtig lækkert at se. Og så var vi lige pludselig på 3-1, og så var det jo sådan, jeg tænkte, okay, nu kører det, nu er der styr på det igen. Og altså lige på det her tidspunkt, der bombarderede jeg ham bare fuldstændig. Daniel Marlen er det her. Prøv lige at se den lækre, Berbatov-spænd, han laver. Sætter forsvarsspilleren fuldstændig af, og sparker den altså ind til 4-1. Og det var oven i købet hans hattrick i den første Foot Champions kamp. Min modstander kommer på 4-2. Skulle selvfølgelig lige, jeg kunne ikke helt slippe med skrækken sidst. Jeg sad og tænkte på det her tidspunkt, ah fedt, jeg smider min allerførste Foot Champions kamp. Det gør jeg heldigvis ikke. Jeg vinder 4-2, vi kan også se på statsen der. Det var sådan forholdsvis fortjent. Som sagt, jeg vinder 4-2, og det var altså 1-1 sejr indtil videre. I næste kamp dog stod den på en lidt, faktisk meget svær modstander her. Han har altså Trezeguet, som han stiller op med det. Han lavede det selvfølgelig om endgame, da kampen startede. Der satte han Trezeguet op på angriberpladsen i stedet for. Som skulle vise sig at blive meget, meget svært at håndtere for mig. Det er der også, der kommer let fra start her. Meget heldigt mål. Jeg ved ikke, hvad hans målmand laver. Det er fuldstændig drop. Og der, det slipper vi lidt heldigt afsted med. Her ser vi så de kvaliteter, som 3CG han besidder. Altså, der er ikke noget at gøre der. Jeg ved, han vil lave vindingen. Jeg ved, han vil over til sit højre ben. Og alligevel, så kan jeg ikke stoppe ham, fordi det går så ufatteligt stærkt. Og ja, han sparker han faktisk ind uden problemer. Lidt senere i kampen, jeg var ellers kommet godt fra stadion med det ene mål der, men så har vi faktisk nærmest en tro kopi af det første mål. 3CG igen, jeg læser den fuldstændig. Jeg ved, han vil ind til sit højre ben. Men jeg kan ikke formå at takle den. Og han kommer altså på 2-1 der. Så lige pludselig var det altså lidt skrækkeligt igen. Ellers kom jeg godt fra start, og jeg tænkte, at det kunne måske gå hen og blive en god weekend lige i det her. Jeg var så lidt i tvivl på det tidspunkt der, men så er det altså godt, at vi har en mand ved navn Wilfried Zaha. Altså, det der, den der afslutning der, det er sindssygt godt sparket ind fra den vinkel der, og 2-2 står den lige pludselig. Og i anden halvleg var det altså os, der fortsat med at lægge presset her. Prøv lige nyd den aflevering fra Wilfried Zaha. I skal næsten spole tilbage og se den igen. Lækkert scoop, lille sådan scoop over the top, han laver til Promes, der let og elegant sparker den ind til 3-2 til os. Og så er vi lige pludselig foran her igen, og
jeg ved, når man møder en spiller som ham der, så handler det altså om ikke at stoppe med at spille, når man kommer foran. Du skal bare køre videre, fordi han kan score et mål på hvilket som helst tidspunkt. Derfor gør vi altså også til 4-2. Lidt turde i mål, men igen, i Food Champions gælder alting. Altså, hvad hedder det? Det er ham dog, der er ved at komme på 4-3 her, men prøv lige at nyde det her. Det her, det er en taktik, jeg har øvet virkelig meget, og selvom det faktisk ikke kræver rigtig meget træning, og jeg kan virkelig anbefale jer det. Igen, jeg fik bolden i hænderne med målmanden. Jeg laver et simpelt udspark. Jeg putter faktisk bare så meget fart i den, som jeg overhovedet kan med firkant. Og Daniel Mayen løber igennem uden problemer. Og chipper den let og elegant over målmanden til 5-2. Det betyder altså, at min modstander han ragequittede direkte, som vi så der. Ret vildt endda. Det tager jeg gerne med. Vi vinder altså 5-2 og var 2 ud af 2 nu. Og opnåede simpelthen bronze 2-ranget. Jeg ved det ikke engang. Vi opnåede i hvert fald et rang, hvad end det var der. Næste kamp hopper vi altså ind i. Her var jeg lige pludselig rigtig flyvende, fordi alt fungerer for mig. Alt spiller. Jeg har lige slået en ret hård modstander. Og momentumet for mig, det forestiller sig bare i stor stil her. Kommer foran efter kun 3-2 minutter spil. Han skulle ikke engang gå mere end 6 minutter, så er det Wilfried Zaha, der igen er igennem. Sender den der bold hen til Wijnaldum, og Wijnaldum simpelthen, ingen ringer, gør det altså til 2-0 til os her. Så får han altså også lige lov til at score et mål, ikke fordi han scorede særlig mange for mig overhovedet, tværtimod, men han var trods alt stadigvæk en god spiller. Og så er der spillet 37 minutter her, og ja, hvad der var slemt, det blev endnu værre for min modstander Daniel Marlen. Lidt lækkerier ud på kanten af feltet, eller inde i feltet, er det faktisk meget dybt inde i feltet. Lægger den af til Quincy Promes, der ikke skuffer fra den vinkel af selvfølgelig. Og I gør det rigtigt. 2 race quits i streg. 3-0 efter 40 min. Hvad sker der, tænkte jeg på det her tidspunkt her. Altså alt kørt, alt flasket sig, jeg smadrede alt, der kom i vejen for mig. Og vi var altså på 3 ud af 3 sejre nu. Igen, jeg viser kampene, som de sker her. Det her var mine 3 første kampe, jeg spillede. Og de 3 kampe vandt jeg alle sammen med 2 rage quits endda. Vi måtte så et hold lige bagefter, som det er ret svært sådan hold at spille mod, fordi hvis I har prøvet at spille mod Son nogensinde i foot indtil videre, så vi ved, at han er ret sindssyg. Dog er det også, der kommer godt fra start allerede efter 3 minutter. Jeg ved ikke lige helt, hvad hans forsvar laver, men det er altså Wilfried Zaha, der gør det til 1-0 til os. Og der kan jeg så se, at jeg har åbenbart glemt at tage 1-1 målet med. Okay, I'm sorry. Okay, jeg pauser den lige over det her. Nå, det beklager jeg. Jeg var altså rimelig sikker på, at jeg tager det med, fordi jeg netop havde noget specifikt at sige til målet. Det der skete, det var sådan set bare, at Son, han scorede til 1-1 på et rimelig bullshit mål, men han kommer direkte igennem ved nærmest bare at gå igennem hele mit forsvar. Så der fik jeg så, ja, lidt kvalitet fra sådan at mærke, okay, det er så en kæmpe fejl, at jeg ikke havde det med. Jeg beklager. I hvert fald, vi hopper videre. Det så der, det var så mig, der gør det til 2-1 på et hovedstød. Er der spillet FIFA 20? I ved, at hovedstød er nærmest ikke eksisterende i år. Jeg scorer simpelthen på, at det kommer foran 2-1, og på det tidspunkt tænker jeg, okay, igen bare et bevis på, at nærmest alt, jeg laver, flasker sig for mig. Jeg aner ikke, hvordan det kunne lade sig gøre, og jeg gør det altså også til 3-1 med Daniel Marlen lige bagefter. Så 3-1 er vi altså foran på det her tidspunkt her, og igen, kan I huske, som sagt, den der målmandstaktik, jeg havde, hvor jeg har den i hænderne med målmanden, og bare fyrer den på fuld firkant. Ja, for anden kamp i træk skulle det så vise sig også at flaske sig for mig. Wilfried Zaha, den der, altså det er så vanvittigt godt chippet over målmanden. Og nu står den altså 4-1 til mig. Og vi fortsætter altså bare med at køre på her. Igen, der er ikke nogen grund til at stoppe, når mens lejen er god. Det handler om at bygge momentum og fortsætte det. Og altså nydelig den der afslutning fra Marlen. Altså, det er simpelthen så nydeligt at se på, og det fortjener så et dab åbenbart, synes jeg lige, det gjorde. Det der skete, det var, at min modstander ragequittede igen. Med andre ord, så har jeg fået 3 ud af 4 ragequits på det her tidspunkt her. Jeg var altså 4-0 på nuværende tidspunkt oven i købet, og I kan altså også se her, jeg opnår altså ranget bronze 1. Altså, jeg kunne slet ikke fatte, hvordan det kunne lade sig gøre her, fordi jeg er normalt overhovedet ikke den bedste til spillet, men alligevel så følte jeg mig bare godt kørende. Jeg smadrede alt, der kom i min vej. Og vi møder altså endnu et sådan okay fornuftigt hold her igen. Det er jo ikke fordi, at det er noget, hvor man tænker, wow, det er helt vildt vanvittigt. Men det er selvfølgelig et udfordrende hold at spille mod. Det er altså også, at starter godt ud her, dog meget heldigt med en dragbacken fra Zaha. Den fejler så altså heller ikke noget, må man så give ham alligevel. Gør altså til 1-0 efter en halv times spil. Dog er min modstander altså også på pletten her. Han sender Martial afsted. Ja, der sætter vi, der bliver vi godt og grundigt sat. Der bliver vi faktisk ret hårdt sat. Dog er det et mega bullshit mål, vi lukker ind. Min målmand prøver at komme ud og sparke bolden væk, og så får opsnapper, den belæger altså bolden,
og gør det til 1-1. Noget vi kan, det er altså også at opsnappe bolden. Det gør vi på et frispark her. Lidt lækkerier af Promis, tror jeg det var. Sender Wijnaldum i dybden. Han er ikke den hurtigste. Derfor stopper vi altså også op. Ligger den af. Lille fin aflevering til Marlen. Meget heldigt, at vi får den igen der. Men igen, rebound-mål. Altså, de er til højre og venstre. Den dunker. Hvad fanden var det? Jeg kan ikke engang huske, hvem det var, der gjorde det til 2-1 til os der. Det er sådan set også fuldstændig ligegyldigt. Jeg tror, det var Angelino faktisk. Vi tager det, og igen et kæmpe bullshit-mål. Altså, jeg er så glad for, at det går min vej for en gang skyld. Igen en rebound, og hvor vi gør det til 3-1 på. Men vi skulle altså også lige have et ordentligt mål at lukke den af på. Igen en nydelig bold fra Zaha, sender Marlen i dybden. Lille ball roll der. Okay, lidt heldig, vi kommer igennem der, men vi får den altså igen, og lægger den til Bergwijn, der gør det til 4-1. Det bliver altså også kampens resultat. Vi kan også se, at kampen bliver fløjtet af her, og på det her tidspunkt har jeg så spillet 5 kampe. Jeg har vundet 4-2, vundet 4-1 og fået 3 rage quits, og jeg har bogstaveligt talt smadret alt, der kom min vej. Og jeg troede, ved du hvad, det bliver godt. Jeg ved godt, at efter 5 kampe får man svære modstandere normalt, og det må man selvfølgelig tage med. Men jeg var helt ærlig overbevist om på det tidspunkt, at det kunne godt gå hen og blive en fornuftig weekend league for mig. Hvis jeg kunne bare få sådan en 15 wins måske, så ville jeg være tilfreds. Så her er det på det tidspunkt, er jeg så flyvende, jeg sidder og tænker, hvad kan overhovedet nogensinde gå galt? Ja, det kunne det der så. Efter det oplever jeg et fuldstændigt kollaps. Mens jeg snakker her, vil jeg bare lige hurtigt vise nogle highlights fra kampene, som jeg taber i mellemtiden. Jeg kommer ikke til at kommentere over på samme måde, som jeg har gjort med målene indtil nu. Det, der egentlig bare sker, det er, at jeg møder nogle svære... Jeg kan tydeligt mærke med det samme, at det her det er langt sværere modstandere, jeg møder. Men alligevel synes jeg bare, det var så vildt, at jeg kunne opleve så stor en klasseforskel i de modstandere, jeg mødte fra det ene og ikke til det andet, fordi jeg blev lige pludselig bare kørt rundt i Manation. Det kan godt være, at jeg vinder et par kampe efterfølgende, efter jeg var gået 5-0. Min rekord, nu siger jeg det bare som det var, bund ærgerligt. Ja, jeg er godt klar over, at jeg ikke er vanvittig god til FIFA. Jeg har aldrig nogensinde hævdet, at jeg var god til FIFA, så bare rolig. Jeg ender altså 7-9. Igen, jeg gik 5-0, så tror jeg, jeg kommer på 6-2, mener jeg det er. Og så kommer jeg altså så til sidst på 7-9, som bliver sødt resultatet. Og på det tidspunkt, der føler jeg, okay, det var nok fra min side endnu. Jeg kunne mærke, at det var ikke ret for mig at fortsætte med at spille, fordi jeg følte ikke, at jeg kom nogen vej med det. Jeg følte egentlig, at jeg blev kørt rundt næsten hver eneste kamp, jeg spillede. Så hvis jeg havde spillet færdigt, havde min record nok endt med at være sådan en måske 10-11 wins ud af de 30 kampe. Det er altså ikke godt nok, og derfor var det altså bare til sidst igen. Jeg blev sådan lidt, ved du hvad? Så er det bare sådan, det er. Jeg fik det prøvet nu, jeg gav det en reel chance. Jeg lod ikke være med at stoppe, selvom jeg tabte bare en enkelt eller to kampe i streg. Jeg fortsatte, og jeg gav det virkelig en skalle. Og det alene er jeg faktisk sindssygt stolt af. Jeg mener, at de 7 wins gav mig en slutning på rank... Jeg mener, det rank... Eller hvad hedder det? Rank 7? Hvad hedder det? Sølv 3, tror mit rank blev. Og det synes jeg faktisk var fint nok. Jeg har lige åbnet min rewards tidligere i dag. Spoiler alert, jeg fik ikke noget godt, men altså, det var fedt nok at prøve for en gangs skyld, og igen, jeg tvivler virkelig stærkt på, at jeg kommer til at gøre mere ud af Foot Champions i fremtiden, så skal jeg i hvert fald have mig et langt bedre hold først, for det var ret tydeligt, at det lige pludselig bare gik fuldstændig galt for mig, jeg kunne simpelthen ikke spille med mod nogle af de, altså igen, jeg tabte også primært, fordi det var bedre spillere, jeg mødte, men... Jeg tror også, at nogle af kampene kunne jeg godt have fået bedre resultater, i hvert fald lavet bedre præstationer ud af, hvis jeg trods alt havde et hold, der også kunne spille med, der hvor det var helt sjovt i ved. Så ja, det var altså det for den her video her. Det var faktisk, jeg synes, det var meget sjovt at spille Foot Champions. Det var sjovt at prøve, men helt ærligt, jeg fatter eddermame ikke, hvordan at både profspillere, men også bare mine andre YouTube-kollegaer, om man vil, som JK og Pinji, også lidt Matt, men nu kan man så sige, at han spiller selvfølgelig også med, fordi han gerne vil qualify til events nu, hvor han er blevet sådan semi-pro-spiller, om man vil. Jeg fatter simpelthen ikke, hvordan de kan sidde og spille 30 kamp på en weekend. Og jeg ved godt, at de ikke rigtig har det sjovt med det, men alligevel få sig selv igennem det. Fordi jeg har spillet de her, jeg endte jo så med at spille 16 kampe, og jeg kæmpede mig allerede igennem kampene hen mod slutningen, og jeg var kun halvt færdig, så jeg forstår det virkelig ikke. Men altså, fair play til dem, der gør det. Igen,
Det kunne godt være, der kommer noget food champion senere hen, men I skal virkelig ikke regne med det, fordi det her, det var sådan lidt en engangsting. Men hey, igen, det var sgu sjovt nok at prøve, og jeg håber i hvert fald jer, der har set, at I har nyt at se videoen her. Nyt at se en slags, om man vil, recap fra min side af. Det er lidt anderledes, det er ikke noget, jeg laver normalt, men jeg synes faktisk, det var meget spændende. Så igen, det var altså det for den her video her. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.